Det kom som et lyn fra en klar himmel. Men det var ikke noget lyn. Ikke en af de naturkræfter, som rammer i blinde. Det skyldtes heller ikke en menneskelig fejl, eller at teknikken svigtede. Det var den vildede ondskab, den forsætlige hensynsløshed. Today, our fellow citizens, our way of life, our very freedom came under attack in a series of deliberate and deadly terrorist acts. Den blinde terror, sommetider så nær, at vi selv fornemmer chokbølgerne. For vi synes jo, at det, som falder os naturligt, også må være det for alle andre. Så enkelt er det bare ikke.